Og folkens, og vi er tilbage. I Pixelmon. Jeg kan kun op til 10 minutter her på Pandicam, så det bliver 10 minutter episode per gang. Bare lige for at sige det, drenge og piger. Jeg glemte lige at sige. Så ja, det bliver nogle stadig store episoder. Jeg ved ikke om jeg lægger de her 2 episoder sammen, men 10 episoder, 10 minutters episode, så ja. Lad os gå tilbage. Så ja, nu har vi en krokodille level 18 og Ashes Stick i level 45. Og vi har... Jeg får lige ved, at jeg lige skal sætte på. Ja, folkens, vi er tilbage igen. Jeg tror lige, jeg laver timeset. Jeg er lidt på for meget snyd, men alligevel, vi skal lige lave det til 0 her. Det er fordi, jeg optager 2 episoder. Shit, lagback. Så gør det hurtigere. Men ja, det er episode 2 af vores Pixelmon sæson. Og jeg skal nok sørge for, at det bliver nogle længere sæson, længere videoer længere hen. Jeg har bare ikke købt her en Bandicam endnu. Det er ikke sikkert, at jeg kommer til at gøre det, men... Let's do this. Her har vi det her ting her. Shit, lagspike. Total lagspike. Ja, jeg har ikke lavet den her Pixel Center, eller hvad fanden nu kalder Pokémon Center alene selv. Det er noget, der spawner rundt omkring. Fuldstændig legit, de spawner rundt omkring. Se, at hvis jeg havde lavet det her, så det skulle ikke være så pænt her. Det var ret flot der. Jeg kan godt lide. Så vi har ikke brug for hele men den tager 75 minutter om at downloade. En minute! En by! Men jeg siger bare, at jeg tror aldrig nogensinde, du bliver færdig med optagningen. Eller at du aldrig nogensinde bliver færdig med at uploade. Det kommer til at tage flere timer. Så ja, det her det er en by, vi har fundet ud. Det har vi egentlig ikke så meget brug for. Ja, men jeg vidste faktisk ikke, der var vanilje mops. Det er der måske heller ikke. Jeg har faktisk godt slået vanilje mops det. Jeg kan se en Napoleon derovre. Nice, en Napoleon. Det betyder, at vi er tæt på ice og sådan noget. Hvorhen? Deroppe. Lad os få fat i den Napoleon der, fordi den der er 5 stærk. Nej, det er ikke sådan en havsmænd. What? Så må... Det kan ikke bare spawn sådan der. Fuck, et lagspike. Ja, jeg har lagspike totalt der. Hold da kæft. Det er godt komme creeper med. Ja, men jeg har også vores Ashes Stick. Jeg har Ashes Stick her. Fuck, det spammer bare her. Ashes Stick, go! Du er ikke fanget, Mikkel. Der er den allerede. Den er battle. Finder den i bænken med baghold, den dør ikke. Sådan der. Den var sikkert i kamp med en Goldeen. Og jeg tror vi vil angribe med en quick attack. Det skal det ikke skide. Shit. Okay, den dræber mig lige med en aqua der. Hold da kæft. Det må jeg sige. Lad os lige bruge en pokeball på den. Nu er jeg ikke engang bruge min angreb. Så bruge en quickball og se om vi kan fange den. Jeg vil lige holde øje med op den flyve. Fuck, det lægger lige nu. Jeg tror det er fordi der er så mange Magikarps er okay, drøg ud på Pokéball, det kan vi godt se i Napoleon der. Ja, den vækst ligger sidder, så det er ikke spam rundt. Jeg ved ikke om han har en chance for at dræbe den her, men jeg sprunget med Wage. Okay, jeg døde. Jeg kan også lige prøve at pukke hele der. Og så se om vi kan tage en kamp til. Jeg nåede ikke rigtig at... Det er selvfølgelig der. Fordi at det er en Pikachu, og Pikachu er meget svag overfor mand. Der skal vi faktisk ret meget der. Det ser vi kan få en gang til. Okay, nede på gul. Lad os overleve en gang til. Kom on, ja, paralyzed. Vi har en paralyzed, lad os få se om vi kan få en gang til. Okay, lad os se om vi kan få en Pokéball her. Og så om vi kan få med i en Pokéball. Pokéball. Nej, middle now. Lad os lige få Thunderwave igen her. Så starter bare verden til du er færdig. Thunderwave. Jeg synes det ikke skal fyre. Fuck that. Lad os bruge et vandangreb på, fordi så skader du ikke så meget, så vi kan få lidt længere ned. Okay, den er paralyzed nu. Lad os se om vi kan få... Nu er den nede på rød liv. Nu burde den ret stor catch weight. Jeg kan se om hvor den popper op henne, så... Hvis man kan få den her fucking Napoleon. Fuck man, jeg vil have den på Napoleon. Fuck, hvor vil jeg have den her Napoleon.
Har snakket vi ikke snurret mere. God damn. Fuck! What the mange mænd. Kæft, der mange Magic Cups. Men når du sluttet var du. Nej, jeg kan ikke spawne så hurtigt Magic Cups, det kan jeg fandme ikke. De dør også på sådan 10 sekunder, men alligevel, de spawner sindssygt. Har du fået en village? Ja, men der var ingenting i den. Og jeg troede i et øjeblik, det var en... Hvordan fanden er den Napoleon spawn? Der skal være en Ice Skills, der er noget Ice Blades, noget her i den laden, der skal der være. Jamen ikke alle Pokémon, der kan spawne i Flint House. Nej, Jo, ikke Napoleon, de spawner jo. Jeg skal fortælle at der er nye Pixmon kommer i aften. Nå ja, det nye Pixmon 3.0, det kommer... Legendary, det er fucking... Legendary. Men jeg kan ikke fange den, jeg har ikke noget at gøre ved det, jeg kan ikke fange den. Jeg vil sige, det er husk hvad for en Pokémon du Så ja, det er... Niklas, du skal ikke bestemme, hvad jeg siger i mine videoer, mand! Story, jeg prøver at hjælpe dig. Story in my life, I hold you there. Jeg tror, skal copyright på. Copyright. Ja, I kan faktisk godt anmelde for copyright de der. Det er fandme ikke så godt, det der. Okay, det der, jeg har fået tilladelse af Direction til at synge det der lige omkvædet der, okay? Hvad må du få tilladelse af? Fanden er det nu hedder, den der fra Direction der. One Direction? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Er det ikke One Direction, eller det ikke det der? Story in my life. Det har jeg lyst til, det har jeg fået lov til at synge. Lige præcis det der omkvædet der, det har jeg fået lov til at synge. Har du snakket med dem? Ja. Det var da jeg fik med 10.000 subscribers, at jeg fik lov til at synge det. Okay. Nu skal vi ikke lyve alt for meget her. Altså, jeg er jo ikke tæt på One Direction. Nej, nu skal vi ikke lyve alt for meget her. Det var ikke da jeg fik med 10.000, det var da jeg fik med 1 million, ikke også? What the fuck, der er lige en crafter. Det kan jeg egentlig godt tage. Men... Crafter. Ja, hold øje med tiden, det skal jeg nok huske. Jeg tror snart, vi skal til slutte af, så ja. Vi skal lige finde det sidste ting her. Så skal vi lave et hus i næste episode. Det bliver også lille ting. Det bliver altså kun 10 minutters episoder. Det ved jeg godt, det er ikke så godt, og der er mega meget lag spike. Det har jeg sagt til jer, det bliver de første 5 episoder her, eller sådan noget. Indtil jeg lige får en bedre computer op at køre, så jeg kan optage noget mere. Og nu går det fuldstændig amok. Okay, ja, Minecraft Strike. Så ja, jeg tænker, det er en god tidspunkt på at stoppe episoden. Så ja, husk at subscribe og også leave a like. Altså, ja, like og subscribe. Og hvis I, ja, det er egentlig det. Hvis I er nye på kanalen, så husk at tjekke min nice musik. Men okay, hvis I er nye på kanalen, så husk at tjekke alle de andre videoer ud. Og selvfølgelig, hvis I igen, subscribe. Vi ses næste gang. Hej hej.